Se, jeg har fået sådan en her hele. Så skal du, når du har vasket hår, så stiller du dig bare her. Så stiller du dig derhen. Hun har da en utrolig lang hale, har hun ikke? Den er virkelig flot. Det er jeg er glad for, hov. Jeg skal lige have den her. Jeg er glad for, fordi jeg skal lige vise dig de der opgaver, jeg har fået med klikker og...